Velkommen til E-Gastro og Mylius Eriksens Bryghus Ringkøbing. Jeg vil gerne have lov til at præsentere Brown Ale, Danmarks Havn. En dejlig mørk øl. God smag, kaffenoter og til aller sidst en lille smule røgsmag. Den her går perfekt til det danske frokostbord. Har man en flæskesteg, så tager man bare den med.